Signe, den kommer igen i morgen, så ser vi. Er du sulten, Marius? I har fået en fisk på brød. Hvad står vi og får fisk? Får vi en torskelag? Vi får torsk. Nej, vi har fanget en torsk. Du mener det lidt. Det tror jeg også. Vi har fanget en torsk. Nej. Igen. Vi spiller for en time. Ja, nu skal du også slå tilbage. Jeg kan jo ikke lige hurtigt. Jeg kan lige få en spiller. Skal du have en spiller på en 10'er? Vi skal ned med bare. Jeg har fået en. Henrik er glad. Godt. Det er godt. Jeg tror, den kører rundt for en minut. Det glemte, men der kommer en. Eller Lukas, den... Har I slået en så er det far. Pakken ligger fuldstændig stille. Det gør de alle sammen. Vi gav en børnegave. Vi fik børnegave. Lukas, kom lige. Det er bedst i år. Med igen. Næste gang jeg er igen, så er det sæk. Der er ligesom helt sæk med papir. Det er for øjnene. Hvem skal det? Ej, så må du bare lige lukke dem lidt. Ej, bare lige lukke øjnene. Nej, jeg kan bare spille bind for øjnene. Vi har ikke noget bind i. Nej. Kom, Marius, kom herud. Nej, så er det ude i en undertrøj. Kan du ikke bare lige lukke øjnene lidt? Nej. Kom nu. Lukas. Nu sidder folk herude. Jeg kan sgu ikke noget, jeg skal. Lukas, kom nu. Nej. Har du ikke tørklæde? Hvorfor? Fordi du lige aftalt, at du skulle danse. Nu vil bare helt vil gerne se det. Så skal der også være musik på. Majbert, har du ikke musik på din mobil? Jo, hvad skal for en sang skal det være? Hvad skal det være? Who let the dogs out? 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 Like the party was nice, the party was... Er du færdig? Musik på. Ja, der er musik. Du er da også sej. Det er også breakdance. Det er blevet moderne igen. Bare ikke lære det, Lukas. Jeg tror aldrig, jeg lærer det, jeg gør. Jeg blev så langt over. Jeg lever til det her. Ja, det tror jeg. Det gør rigtig travlt. Sej, Mario. Nej, du skal også have
Ja, prøv at vise en. Vi får hjælp til at stå hænder op. Får du det? Oj, jeg har så fået en fodser. Det gør jeg godt. Det kilder. Ja, det kilder bare. Du skal ære for noget dansk. Jeg prøver lige, Mads. Nej, Mads. Pas på halebenet der for jer. Det er godt, Mads. Ja, selv tak for jer. Kan du lige prøve at hjælpe mig, der måske er noget? Jeg står på fest. Ja, så prøver vi lige en gang på det. Vi har det godt deromme. Tak lige meget. Hvad er det lyden til? Skal du ikke med? Fordi jeg har skabet der. Ja. En gang, skal vi lige prøve? Prøv at Pernille hjælpe dig. Du er resten det, jeg kan. Han er yngre end dig, ikke også? Han er kun 4 år, du er 7 år. Du er på skabet, Marius. Skal Pernille bare hjælpe dig med det? Nu skal du være stille. Ja, er klar? Er klar? Spændende, spændende. Det kan jeg sagtens. Så. Marius, jeg kan alene. Det kan jeg også. I er så gode begge to, det er helt vildt. Må jeg lukke musik nu? Jeg kan bare alene, det kan jeg da også. Sygt træk. Er det sidste, ikke også? Nu er det min tur. Min tur er til Er du klar? Nu siger jeg gerne til jer. For at Det er helt Det er jo sjovt, når der er sådan en klasse. Jeg tror, det kommer lidt tidligere. Hvor har før du over døren, Lukas? Det var fyldt med ressourcer.